Halløj, og velkommen til et eventyr igen. I dag der skal vi på eventyr hen til åbent hus hos Sepp. Okay, han skjuler sådan set heller ikke, hvor han bor. Det er satme fedt. Man kan høre, at han har startet op i Dark-vognen. Jeg vil have sådan en. Jeg vil have en pink scooter. Du kan se alle de forskellige dyr, der er her. Her skulle vi gerne have nogle sumpbæver eller noget af den. Den gemmer sig lidt derinde i en lille hytte. Kan jeg få lov til at gå med den her? Fordi jeg skal gå og flippe den her. Jeg skulle ikke derop. Se, her flotte dyr. Se om vi kan finde Lars. Er det Lars? Nej. Er det Lars? Hej Sepp. Er vi allerede på kamera? Hej. Ja, vi er. Hvad skal vi vlogge i dag? Jeg er ude på eventyr, ligesom jeg plejer. Ligesom jeg var til First Grade. Og jeg er jo ikke kommet tomhændet. Jeg har gaver med, som jeg plejer. Planke. Du har ikke bare fået en planke, du har fået en rustplanke. Det er en af de sjældne, jeg laver. Okay. Og så en lille goodie bag med 4 forskellige potions. Så er der nogen, så jeg kan blive højere end Alexander? Nej, det skal jeg nok lige på. Det er svært at lave sådan. Altså, må man drikke den? Nej, kom rundt til at lade være. Altså, en af dem, det er gift. Okay, det er godt. Det er sådan potions. Værsgo. Det er gift. Dø af det. Okay. Det er sådan nogle per. Der er enhjørning af pis. Og blod for en enhjørning. Og så er der en kærlighedselixir. Den sidste er jeg rigtig glad for, men blod for en indjørning. Hvordan klarer du lige den? Uden at være Voldemort. Det er ikke noget, jeg snakker om. Nej. Det er ikke noget, jeg røber. Jeg vil heller ikke vide, hvordan du har fået tisset. Nej, det er heller ikke. Det spørgsmål, det fik jeg til Gamebox. Rigtig ulækkert. Virkelig, ja. Aftapningen er ikke rar. Aftapningen er ikke rar. Hvor er det sjovt. Jeg har glædet mig til at komme herud lige siden jeg så, du ville gøre det. Fordi jeg er så glad for dyr. Og så vil jeg også se Lars. Jeg har ikke Lars. Har du ikke Lars mere? Nej, men jeg har jo han. Og hvis du aftapper hans urin, så sælg det til Q. Jeg håber ikke Q ser denne video. Det håber jeg. Nej, det håber. Men i hvert fald, alle jer, der ser denne video, husk lige at hoppe ned og like og subscribe. Altså, det fortjener du. Prøv at se, jeg har fået rustplanke. Ja, så kan du bladre dig med den. Der er ikke nogen, der har den der. Ja. Jo, du er den eneste, der har en rustplanke. Ja, og det er den eneste, der... Altså, du kunne aldrig lave det. Ja, der bliver lavet 5, men de bliver givet ud til vidt forskellige mennesker. Der er også jeg har fået den første. Du har fået den første. Det er limit. Det er limit til Første. den første, ja. Ja, den er jeg glad for. Tusind tak. Det var så lidt. Så fik vi givet ham en lille bit gave. Dejligt, han blev glad for den. Så skal vi over til de andre igen. Rygsækken på. Fordi han har ikke Lars mere. Det er trist. Han har ikke Lars mere. Nej, han har ikke Lars mere. Men han har Dark musik. Min største frygt kommer lige derovre. Det var da forfærdeligt. Nej, jeg skal ikke over og sige hej.
skal ikke over og sige hej til det der. Jeg skal ikke over og sige hej til det der monstrum af en fugl. Nej, jeg skal ikke den vej. Nej. Du kan ikke have en frygt for dyr på grund af noget, der skete for flere år siden. Det kan jeg så i hvert fald. Du går bare. Det kan jeg så i hvert fald. Nej. Jo, jeg er rædselsdagen for de der store fugle. Skal bare væk fra mig. Og det kan kun gå for langsomt. Det er traumatisering. Hvor se den her lille bæsse. Hej med dig. Kingomarker. Hop, hop. Hvorfor blev det til Hvad? Hvorfor blev det til Og nogle små pipans. Pip, pip, pip. Pip, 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 pip. Har du det godt? Ej, hvor sejt. Halløjsa! Åh, jeg skal spænde. Lad os se. Hvor smukt det er. pink. Oh my god. Der er mange. Vanvittigt det her. Hvis I vil kigge lidt mere på fuglene, så må I pause videoen. Min skat. Kan du se, hvad der sidder deroppe? Yes, det er chickens. Så har jeg da set en ugle for første gang i hele mit liv. Du så sgu da også en, da vi var i Giveskud. Nej, ikke i Giveskud, i Havnstrup. Nej, Jo, kan jeg ikke huske. det kan jeg. Lad os forvente, den er basset op. Hvad? Den stiger intens. Den stiger meget intens på dig. Det er fordi, den gerne vil have dig. Jeg vil ikke have den. Det var da underligt. Hvorfor vil du ikke have det? Nå, din standard, den er ikke inde under ugle.
flere.